I aftes var der med i kommunalbestyrelsen. Da godkendte vedtog vi endeligt budgettet for 2024 og efterfølgende år. Det er et budget, som kommunalbestyrelsen står samlet om. Alle partier stemmer for. Det er rigtig godt og vigtigt, fordi de fleste af jer har jo sikkert fulgt med i, at vi er inde i nogle år lige nu, hvor vi har brug for at sikre vores økonomi og give den rigtig meget opmærksomhed for også fremadrettet at kunne udvikle Odder Kommune. Og det synes jeg, at vi har gjort med det budget, som nu er endelig vedtaget. Vi har dels brug for at styrke vores egen likviditet, vores kassebeholdning i kommunen. Det gør vi. Vi kommer til at komme 60 millioner kroner i kassen næste år, og vi får rettet kassen op inden udgangen af 2025. Men samtidig så kan vi faktisk også fastholde og lave den nødvendige udvikling i Odder Kommune, som vi har brug for, fordi vi hele tiden bliver flere borgere. Så vi går videre med at lave børnehave i Hov. Vi renoverer toiletter på Saxil Skole, og næste år så får madkundskabslokalet på Parkvejens Skole også en omgang. Vi fortsætter også vores udvikling i Midtbyen og havnen nede i Hov, eller hele Færgeby-projektet. Vi laver cykelsti på Ballevej. Så der er masser af udvikling, der fremadrettet vil ske, samtidig med, at vi altså er nødt til fortsat at have fokus på, at vi får overholdt vores driftsbudgetter, og derfor er sikre på, at vi også har ressourcer til fremtiden, til den videre udvikling af Odder Kommune. Så alt i alt, så er det jo et budget, ja, som er økonomisk ansvarligt, og som samtidig værner om kernevelfærden. Og på kernevelfærd, så ligger der også nogle spor i budgettet, der rækker ind i den måde, vi leverer velfærd på til alle jer borgere fremadrettet. Vi har nogle beslutninger om, at vi skal arbejde endnu mere med digitalisering og velfærdsteknologi. Det bliver jo i særdeleshed på ældreområdet, sikkert også på socialområdet, de steder, hvor vi nogle gange kan ind i vores egen administration. Og det er jo dels for, at vi kan bruge de teknologier til at hjælpe flere for færre midler, så at sige. Men det handler faktisk også om, at vi jo også er i en situation, hvor det der med at rekruttere medarbejdere, det bliver vanskeligere. Så vi er nødt til at tage nogle skridt ind i at lægge om, så vi stadigvæk kan yde den hjælp til borgere i Odder, som vi skal og har lyst til. På tilsvarende vis, der har vi også lagt nogle spor ud på vores socialområde, hvor vi siger, jamen man kan faktisk ikke komme forkert ind ad døren i Odder Kommune. Det er at blive Odder Kommunes opgave at sikre en rigtig god koordinering allerede første gang, vi møder borgeren, så vi af den vej ikke kommer til at bruge ekstra tid på at få leveret de indsatser, som vi skal. Og endelig så har vi i budgetforliget også valgt at sige, at nu skal vi arbejde med skoleudvikling på en lidt anden måde, end vi hertil har gjort. Vi kopierer så at sige det nationale tilgang, der handler om at være sammen om folkeskolen, hvor det er parterne omkring skolen, der sammen med politikerne sidder og har mulighed for at sætte retning, inden der er noget, der går til politisk vedtagelse. Samtidig så har vi faktisk også sagt, at vi politisk vil understøtte alt, hvad vi kan, at vores folkeskoler bliver frisat allermest muligt. Og det er jo sjovt nok at stå her i dag og sige det, hvor vi også ved, at vores undervisningsminister er i gang med at komme med sit udspil til, hvordan man også fra national hold vil frisætte folkeskolen. Det håber vi kommer os alle sammen til gavn. De ting passer godt sammen. Så meget om budget. En anden rigtig stor sag på aftens kommunalbestyrelsesmøde, det er jo sagen om etablering af et biogasanlæg ude i nærheden af Torreal. Der har vi haft en foroffentlighed, en offentlig høring på tre forskellige arealer ude i det område, om der var et af de arealer, hvor vi skal gøre det muligt, at man kan etablere et biogasanlæg. Det vil sige, at vi skal lave et tillæg til vores kommuneplan, fordi sådan som det ser ud i dag, der kan man ikke anlægge et biogasanlæg derude. Men en lang offentlighed har vi haft omkring det her. Vi har fået utrolig mange høringssvar, 255 i alt. Meget omfattende materiale, der lå på sagen i går. Og jo også en rigtig vanskelig sag, fordi borgere, der bor i nærområdet, er stærkt bekymrede ved udsigten til det. Og på samme vis, så tror jeg, at alle kommunalbestyrelsens politikere har været igennem en lang rejse med sig selv for at kunne tage stilling i den her sag. Sagen er endt sådan, at der i går var et flertal, der stemte for, at vi udlægger et område sydvest for Torreal til eventuel etablering af et biogasanlæg. Det næste, der sker nu, det er, at med den beslutning, der har vi i gang sat, at vores forvaltning skal udarbejde et forslag til et kommuneplantillæg. Og det skal så vedtages endeligt i kommunalbestyrelsen. Og når det er vedtaget, så har vi udlagt arealet.
og så kan, så kan man byde ind, altså så vil eksterne parter kunne byde ind på, hvis de har interesse i at etablere et biogasanlæg. Og er der nogen, der gør det? Ja, så følger en lokal planlægning, og i den proces, der bliver det nødvendigt at kortlægge alle miljøforhold, og hvilke gener og ikke gener det kan give i et lokalsamfund, og hvad man kan gøre for at dæmme op for det. Så det er lidt længere fremme i processen, men der er ingen tvivl om, at aftens debat også vidnede om, at der har vi en opgave. Hvis vi når så langt som dertil, der har vi politisk en opgave i at sikre, at der kan være biogas i Odder Kommune, samtidig med, at det er godt at bo i lokalområdet tæt på. Svær debat, lang debat. Gå gerne ind og se den. Skal jeg nævne en sidste ting, som fyldte på kommunalbestyrelsens møde, så er det, at vores skolebestyrelser og andre interessenter omkring skolen får lidt at lave i den kommende tid, fordi vi havde dels en sag omkring formel endelig nedlæggelse af Tunø Skole, som skal i høring hos skolebestyrelser. Og derudover så har vores børn- og skoleudvalg, der er de i fuld gang med at arbejde med ledelsesstrukturen på skole- og dagtilbudsområdet. Og på aftens kommunalbestyrelsesmøde, der lå dels en sag omkring de principper, der ligger til grund for den måde, de arbejder med det på. Det handler rigtig meget om at sikre mest mulig ledelse tæt på, og også at lave en organisering, som kan understøtte, at vi også fremadrettet kan rekruttere. Så der ligger to sager på dagsordenen, som er forslag til nye styrelsesvedtægter for henholdsvis skoler og dagtilbud, og de ryger altså også i høring nu hos alle interessenter omkring skoler og dagtilbud. Så der er nogen der skal tage arbejdstøjet på, og vi glæder os til rigtig mange gode høringssvar, som kan hjælpe med at sætte retning for det her område fremadrettet. Så meget om kommunalbestyrelsesmødet i går aftes. Der skete meget mere. I kan bare altid gå ind og se det, men i aften skal I den her gang, der skal I have lidt tålmodighed, fordi det var et af de længste møder, vi har holdt i nyere tid. God fornøjelse med det hele.